Døde Jesus på en pæl eller på et kors? Det er ikke så vigtigt, vil jeg mene. Men ikke desto mindre er jeg i hvert fald blevet oplært til at tro på, at Jesus døde på en pæl. Og har set utallige billeder af Jesus hængende på en pæl i min opvækst inden for vagtårnet, vagtårnsselskabet. Og jeg har nu her de senere år fundet ud af, at Bibelen faktisk giver et meget simpelt svar. Og inden vi lige skal se det i Bibelen, så vil jeg lige vise et af de her billeder, som jeg er vokset op med, til at tro på, hvordan Jesus døde. Det skal vi lige se her. Så billedet her har jeg taget fra Jehovas Vidners officielle hjemmeside. Og vi ser øverst skiltet med titlen Jødernes Konge, skrevet på hebraisk, græsk og latin. Nedenunder skiltet er Jesu hænder med en navle igennem begge hænder eller håndled, og herunder Jesu hoved og krop. Så lad os sammen se, hvad Bibelen har at sige om, hvordan Jesus hang, da han døde. Vi skal starte i Matthæus kapitel 27, vers 37, og det vi sammen skal læse, det vil fuldstændig udelukke, at det billede, vi lige har set, det kan være sandt. Matthæus 27, 37. Og der står, desuden anbragte de over hans hoved beskyldningen mod ham, skrevet således, dette er Jesus, jødernes konge. Og vi skal altså lægge mærke til, at skiltet hang over Jesu hoved. Vi kan se ud til højre, den græske originaltekst siger også, above the head. Så skiltet hang ikke over hans hænder, men over hovedet på Jesus. Vers 25. Og hvis du husker billedet, vi så før af Jesus på pælen, så var der kun én navle igennem Jesu hænder. Men her i vers 25 siger disciplene til Thomas. De andre disciple sagde så til ham, vi har set Herren. Men han sagde til dem, hvis jeg ikke ser mærket af navlerne i hans hænder, og stikker min finger i mærket af navlerne, og stikker min hånd i hans side, vil jeg afgjort ikke tro det. Så disciplen Thomas, han sagde altså, at der havde været flere navler i Jesu hænder. Og igen, hvis vi kigger ud til højre i den originale græske tekst, så er ordet for navler i flertal. Det var altså ikke kun én navle, der var blevet hamret igennem Jesu hænder. Nej, Thomas siger, navlerne i hans hænder. Hvis jeg ikke ser mærket af navlerne i hans hænder, så vil jeg afgjort ikke tro det. Okay, så Bibelen siger altså, at Jesus hang på en sådan måde, at det skilt, Pilatus placerede, hang over Jesu hoved, og der var flere navler i Jesu hænder. Så det billede, jeg vil vise nu, passer meget bedre på Bibelens beskrivelse af, hvordan Jesus hang i de sidste øjeblikke af hans liv. Og ja, du gættede rigtigt. Det er et kors, det her. Men ikke desto mindre, så ser vi skiltet hænge over Jesu hoved, præcis som Bibelen beskriver det. Vi ser også flere navler brugt til Jesu hænder, præcis som Bibelen beskriver det. Så jeg håber, du kan se, når man bare holder øje med de detaljer, Bibelen har, jamen så får vi faktisk et ret præcist billede af, hvordan Jesu offerdød egentlig så ud. Vi får jo at vide i Bibelen, at Gud ikke vil have, at vi skal udskære noget som helst billede, eller tilbede falske guder. Det er faktisk endda en af de 10 bud.
Og på det punkt her, der har vagtårnsorganisationen nu meget godt fat i, hvad Bibelen har at sige. Det ser vi her. Ja, og i den her artikel fra Vågn op oktober 2014, vedrørende figurer og billeder, ja, der siger vagtårnsselskabet, at millioner af mennesker bruger figurer og billeder i deres tilbedelse, men finder denne praksis nogen støtte i Bibelen? Hvad er Guds syn på den? Så bliver der citeret fra 2. Mosebog kapitel 20 og vers 4 og 5, hvor der står: Du må ikke lave dig noget udskåret billede eller noget som helst afbillede af det, der er i himlen ovntil, eller det, der er på jorden nedentil, eller det, der er i vandene under jorden. Du må ikke bøje dig for dem, eller lade dig forlede til at dyrke dem. Og så siges der, at det er det at ære figurer og billeder fordømmes konsekvent i de hebraiske skrifter, almindeligvis kendt som det gamle testamente. Nu hævder vagtårnsselskabet, at korset bliver brugt i tilbedelse, eller at vi kristne ligefrem tilbeder korset. Men det er altså ikke tilfældet. Det kan godt være, der er nogen, der gør det, men det er forkert. Det vil jeg også påstå. At tilbede et symbol. Jeg går ikke selv med kors, og jeg har ikke engang noget kors hængende herhjemme i mit hjem. Men jeg tror på Jesus døde på et kors, fordi som jeg lige har vist, så er der meget, der tyder på det, ifølge den beskrivelse, Bibelen giver af Jesu død. Men når nu vagtårnsselskabet er så meget efter os kristne, fordi vi tror på, at Jesus døde på et kors, og kalder os for afgudsdyrkere på den måde, jamen så lad os tage et hurtigt kig tilbage i tiden, og lad os også kigge på, hvordan nutiden ser ud for Jehovas Vidners organisation. Det første, jeg vil vise, det er fra helt tilbage til de første vagtårnes tid. Og her ser vi et vagtårn fra 1912. På det her tidspunkt har vagtårnet eksisteret i mange år. Det startede med at udkomme en gang i midten af 1870'erne. Og i rigtig mange år, der havde vagtårnet et kors oppe i hjørnet, som I kan se. Et kors igennem en krone. Og faktisk så er det et symbol fra frimurerne. Det er ligefrem et okkult symbol, men lad det nu lige ligge til en anden gang. Ikke desto mindre, så troede bibelstudenterne og Jehovas vidner i rigtig mange år på korset, eller på, at Jesus døde på et kors. Og det her er beviset. Trossel døde i 1916, og den her pyramide, det er hans gravsten. Og den er placeret her på en grund, hvor du kan se en frimurloge i baggrunden, en af de helt store. Du kan også se, der er en bibel indgraveret på alle siderne, og øverst oppe i toppen, der har vi igen det her frimurlogo, korset igennem kronen, som Charles Taze Russell også havde sat på forsiden af vagtårnet i mange år. Og her et nærbillede af pyramiden, hvor at vi kan se, det er korset igennem kronen øverst i toppen, og Watchtower Bible and Tract Society står der lige nedenunder. Det her, det er Charles Taze Russells gravsten. Så et tydeligt tegn, eller et tydeligt bevis på, at bibelstudenterne havde det her tegn eller logo i brug allerede fra start af. Fra 1881, hvor også korset igennem kronen er brugt i øverst i toppen. Og ved siden af kan du se her på billedet, at
Det også fandtes i smykkeform dengang, altså i guld, som du kunne have hængende om halsen. Det blev som sagt brugt i mange år, helt frem til 1931. I 1928 der gjorde man det dog klart, at man ikke brugte et, altså at det ikke var et symbol, som ligesom identificerede en som et vidne, men at det var ens gerning, som identificerede en som kristen. Og i 1936 gik man altså så bort fra at tro på, at Jesus døde på et kors inden for vagthåndsorganisationen. Ja, okay Anders, vil du måske så sige. Det var dengang. Lyset er vokset siden. Okay, så lad os spole frem til i dag og se, hvordan det står til. På nettet kan man hurtigt slå op og finde en masse ting, som man kan købe på nettet. Diverse remedier med jv.org-logoet på. Slipsenåle, slips, små clips. Ja, selv børn til stævnerne går her med flag med jv.org-logoet. Store flag bryder også ved de større stævner med jv.org-logo. På facader af rigssale og bygninger er det kommet op over det hele. Der er faktisk ikke længere så stor en forskel på den måde, som Jehovas vidner bruger dette jv.org-logo. Og så på, hvordan at korset også bliver brugt af almindelige kristne. Ja, det er nærmest blevet en hel ophøjelse af jv.org. Vi ser endda busser pløret til med jv.org-logoet. Eller tegnet, eller symbolet, eller ja, hvad man vil kalde det. Smykker, som folk fremstiller til at hænge om halsen. Så hvad er egentlig forskellen på den måde, som kristne måske bruger korset på, og den måde, som Jehovas vidner bruger jv.org-logoet på? Jesus, han sagde i hvert fald på et tidspunkt: "Hvorfor ser du splinten i din brors øje, men lægger ikke mærke til bjælken i dit eget øje?" Det her er ikke ment som en provokation. Jeg håber ikke, du har opfattet det sådan. Det jeg bare vil frem til er, at vi skal ikke dømme hinanden så hårdt over en ting, som egentlig ikke er så vigtig. Pæl eller kors. Det er ikke så vigtigt. Vi skal bestemt ikke tilbede symboler. Det skal vi ikke. Men det, jeg vil frem til, er, at vi som er kristne, vi som tror på Jesus, vi tilhører ikke andre end Jesus, end vores Herre, vores Mester. Han er vores overhoved. Han er vores hyrde. Han er den gode hyrde, som han selv siger. Vi tilhører ikke en bestemt religion, en bestemt gruppe mænd. Vi følger ikke mænd. Vi følger kun Jesus, som er vores sjæles hyrde, som Bibelen siger. Det er det, jeg vil frem til. Og jeg vil frem til også, at som jeg plejer, tilskynde dig til at være åben og til selv at undersøge kendsgerningerne. Undersøg, hvad Bibelen siger. Tag imod Jesu ord, som siger: "Kom til mig, alle I, som slider og slæber og er tynget af byrder." Er du tynget af alle de byrder, som mænd ligger på dine skuldre, som organisationen ligger på dine skuldre, alle de ting, du skal gøre for at føle dig retfærdig, alle de ting, du skal tro på, du må ikke sætte spørgsmålstegn, i hvert fald ikke åbenlyst. Det er op til dig. Den her lille video var bare ment som et lille oplæg til, og jeg håber på, at du kan se, at der er måske lidt mere i Bibelen, end hvad du lige har lært.
Formålet med at vise, at Jesus sandsynligvis har hængt på et kors, er ikke så meget på grund af, at det lige er korset, men mere for at vise dig, at du kan selv finde svarene i Bibelen. Så tak fordi du kiggede med, og må Gud velsigne dig. Og du kan jo subscribe og følge med på de næste videoer, jeg vil lave.